Vi når det, Jonathan! Og det er det Crossbar Challenge! Boom! Navnet Niklas! Og det er også Crossbar Challenge. Bare godt det. Det der skal se, det er, at vi får 3 skud hver. Det er pålæggeren. Det der rammer flest vinder. Det her skud, det kalder jeg den flyvende chimichanga. Det der skete, det var, at det var en snitter. Trick shots only. Ja, det skud jeg skal lave nu, det er den ildsprødende spirit. Jeg kan godt se, at jeg bliver nødt til at stemme det her op, så jeg skal vinde det. Så det her skud, det kalder jeg for det flyvende træsko. Det her skud, det dedikerer jeg til Cakeman. Mamma mix med doble. Den Crossbar Challenge til jer. Det endte sådan, at han der kællingen der, han fik 3 points. Og ham her, han fik 2 point og et halvt, fordi træskoen, de flyvende træsko, gælder for at lande. Det der sker lige nu, det er, at vi næsten ikke har mere strøm på. Og nu tager det snart skal ramme. Jeg skulle det gå til mange. Undskyld, mami.